flækker ham. Jeg flækker ham hen. Den nej, kommer til at være rundt om ham. Okay, hvad skal der? Jamen, nej, det er så. Nej, nej. Kom, kør. Nej, ikke højre, ikke højre. Venstre, venstre. Jeg har ikke noget energi. Du har den. Hvor fuck er vind? Når man skal bruge ham? Der! Nej, hvad laver du?